Nu bliver du filmstjerne, du. Ja, så kan du blive en kendis. Nu bliver han også lidt mere nysgerrig. til Hollywood. Ja, vil du være kendt? Ja, hvad er det, der foregår derhenne, hva'? Ja. Du lytter? Ja, du lytter. Nej, jeg kan godt se det. Hej. Hej. Skal du herop? Jeg skal lige have fat i dig. Jeg var ikke vant til sådan nogle små hunde i øjeblikket. Nej. Du lille hunde. Men han tager det jo helt stille og roligt. Han prøver ikke på at trække sig eller noget som helst. Ja, du må godt. Du må godt. Bider du? Nå, jeg skal lige smage. Ja. Kom ud på terrassen, så kan du flyve, når de render. Ups. Ups. Op igen. Men der er ikke noget derinde. Du er også en bitte størrelse. Nå. Ja. Du er da nysgerrig.